op med The Voice. Med Lars Sandstrøm, Ditte Harpe og Mads Brynum. Vi skal byde velkommen til morgens gæst, og jeg vil gerne have lov at nævne websitet igen, for jeg synes, det er et designnavn, nemlig dansekongen.dk, yes. Og webmaster står her nu, Sonny Fp. Hej Sonny, godmorgen. Godmorgen. Velkommen tilbage til Danmark. Vi har lidt andet klima end i Los Angeles, hvor det må man sige. Opholder dig en del. Det må man sige. Du er jo med i den amerikanske udgave af De Fede Trin. Ja, som jeg har i Danmark. Og du danser med en partner, der hedder Erika. Ja. Det, jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, når du første gang skulle ud og danse med hende, hvad gør man, når man står med en partner, der vejer over 100 kilo? Jeg tror, min første tanke var egentlig sådan, jeg kunne godt kunne tænke mig at komme rigtig godt ind i lagene på hende. Altså, jeg vil virkelig gerne ind under huden på hende. Ej, jeg ved sgu ikke. Det var ikke forberedt, inden jeg skulle se hende. Det vil sige, da jeg så hende første gang, jeg vidste ikke, hvem hun var, jeg havde ikke set hende. Så det var selvfølgelig noget af en oplevelse, ligesom at stå for hende lige pludselig. Men super sød pige, og virkelig, virkelig stor. Den største ting, vi har hørt om herhjemme, det er jo selvfølgelig Oscar-showet, som du jo dansede til. Hvordan var det? Altså, det var selvfølgelig ud over det, selvfølgelig det at skulle optræde og stå på scenen over for hele verden og alle de her mennesker. Det var selvfølgelig en kæmpe oplevelse. Men jeg tror, det største var ligesom at gå til prøver i 2 uger hver morgen sammen med Alec Baldwin og Martin og Neil Patrick Harris. Ligesom vågne op og sige... lige vågner op og tænker, hvor er det, jeg er henne? Jeg er i Hollywood. Jeg skulle til Sony Pictures Studios. Alec Baldwin. Så det er surrealistisk, men super fed oplevelse, altså. Og i øjeblikket, der er du lidt spændt, ved jeg, fordi du har været til casting på en genindspilning af Footloose-filmen, som er 80'er klassiker. Ja. Okay. Endelig kryds fingre for mig. Ja, fordi hvor langt er du der? Altså, du har simpelthen været til casting til hovedrollen. Ja, til hovedrollen i den nye remake af Footloose. Jeg tager tilbage her om halvanden uges tid, og så skulle jeg gerne få et svar om, hvad der ligesom skal ske. Så det er pure siden, jeg har været til den der casting. Wow. Men så jeg er meget spændt. Det kan jo ende med at blive altså et gennembrud simpelthen for dig i USA, hvis det lykkes det der. Hvis det lykkes. Ja. Så uanset hvad der sker, så er det selvfølgelig, jeg er super glad og bæret over at overhovedet blevet kaldt ind til den her casting. Det eneste, jeg bare ved, at først var det Zac Efron, han hoppede fra, så var det Chase Crawford, han hoppede fra. Og så ledte de efter så en. Så var det The Hoff. Mm-hmm. Og det gik ikke. Ja, det gik ikke. Men du har faktisk arbejdet sammen med The Hoff, David Hasselhoff. Rigtigt, du har været koreograf for ham. Ja. Du skulle lære ham at danse, eller lære ham nogle trin. Det gik ikke så godt. Okay. Hvordan var det? Hvordan han var han? Han er meget musikalsk. Rigtig musikalsk person. Han er faktisk i virkeligheden, som man ser ham på tv, ganske høj. Men man ved ikke rigtig, hvad. Det er lidt svært at finde ud af. En super flink person. Så ja, det var det her awardshow, og jeg skulle så, han havde sådan en duet til sidst, hvor han skulle ind og synge med en anden pige, og så skulle han så lave nogle dansetrin, ikke? Og så var det ligesom det, jeg havde fået ansvaret for at skulle lære ham. Holder du fat i ham under undervisningen, eller hvordan gør man det? Kan man det? Ja, det kan man. Jeg gik og skubbede ham lidt på ryggen og sagde, nu skal du derover. Så gik han modsatte vej. Men der kom et show ud af det, han fik optrådt. Var en del af koreografien, at han skulle løbe sådan, i slow motion hen over scenen, så man kan se hans brystmuskler duer op og ned? Var det en del af det? Min tanketrusse. Ja. Ja, det var det faktisk. Okay. Det var det faktisk. Det er den måde, han kom ind på.